Ja, så er jeg jo ankommet til skisportstedet her. Her lige bagved, der ligger mit hotel, og her skal jeg bruge min ski, eller hvad, kom på plads. Så nu skal jeg lige op på min kuffert og pakke ud, og så tror jeg, jeg vil holde lidt skiferie. Ja, så jeg må hellere komme afsted. Timen, før det hele starter. Og vente på mig. Det er jo også en lang køretur. Det er jo langt fra skoven og så ind til byen for at komme i skolen. Så må jeg hellere komme ind og se, om det går vel. Så er nemlig blyant henne, hvis ikke der. Åh, her var min blyant. Det er rart at have sin blyant med. Det er det vigtigste, det er at have sin blyant med. Ja. Så er jeg kommet i skolen, og min kammerat han sidder her ved siden af mig. Så det er jo bare rigtig hyggeligt. Nå, lad os se opgaven i dag. Vi skal regne. Og træk fra. Ja. Så det er det. Ja. Ja, det er jo en lang tur herfra. Det er jo en lang tur herfra, og så til skole hver dag. Vi skal køre rigtig langt. Men nu er jeg. Ja, vi bor jo rigtig langt ude på landet. Så det er langt at køre til den nærmeste skole. Ja, i de her tider her. Så er det jo okay langt. Jo, lad os se opgaven i dag. Så vi regner ud her. Det var nemt seriøst. 8, 8, 9, 10, 11, det er 12. 12, så sætter vi 2 herinde. Videre min kammerat med det der. Hvad mener du, ikke gider at lave det der? Jeg laver bare min opgave færdig, så må du jo sidde der. Nå, hvad så det næste? Så skal vi lige se her. Nu står det her. Det giver ikke igen 7, 6, det giver 2, 2, ja, men vi alle sammen stammer fra begyndelsen. Ja, vi var alle sammen sådan nogle, når vi var ude og plyngre for ja, lige os selv. For ligesom at have vores territorium, hvor vi skulle sørge for, at hver by havde deres egen lige, de stærkeste weekender vandt jo over de svageste weekender. Det var jo sådan det. Ja, og på vandet jo. Det var så senere, som sejlede ud på vandet, og de gjorde jo klar til at kæmpe. Også for det samme jo. De skibe kom sejlende ud. Dem plyngede de jo lige for at få noget guld med hjem. Det var nogle frygtelige pirater, og de sjov, og de slås, og de skød, og de virkelig kæmpede det. Og det var en brav kamp, som ja. Så der var nogle frygtelige vikinger, men der var jo nogen. Kongen var jo træt af, at de her vikinger hele tiden var i gang med alt muligt, hele tiden. Så de valgte simpelthen og sende deres hær afsted for at slå de her vikinger ned, for de skulle ikke have lov til at styre havene, når de kom med deres varer og satte dem over landet. Så kongen måtte jo sætte sine egne mænd afsted for at nedkæmpe de her vikinger, som bare plunger de lang tid. Ja. Ja, nej, det var der med hekse. Det var sådan, at heksene her, de fløj på koste, og det var det, de sådan blev uddannet som hekse.
Og derimod, at men det var troldmand, som havde troldhat på. Men hekser, de fløj rundt på heksekoste. De fløj virkelig rundt på heksekoste. Ja. Så var det jo troldmanden. Og troldmanden, han kunne jo også trylle, men han blev jo ikke sådan brændt på bålet. Nej, hør du efter, han blev, men ser blev lavet, ser for det der lavet færdigt. Der er det den, der ringer. Ja. Ja. Jamen, jeg sidder lige i skolen. Ja, jamen, jeg kommer også hjem nu, har skolen også slut. Ja, jeg har lige præsenteret det sidste. Jeg har lige præsenteret det sidste. Skolen er også færdig nu. Han. Ja, vi er færdige. Ja, jeg kommer hjem nu. Ja, jeg skynder mig. Ja, jamen det er også. Vi har også fået juleferie. Så jeg skynder mig hjem. Ja. Sikke en dejlig skoledag. Nu er jeg klar til at komme hjem. Og kører hele den lange vej tilbage. Nå, det skal jo. Skoletaske. Så har vi endelig fået juleferie. Ja. Juleferie. Dejligt. Så smutter jeg sgu hjem. Ja, smutter jeg sgu hjem. Ja, ja, vi skal nok danse rundt om juletræet om lidt. Jeg skal lige spise, vi skal lige holde lidt pause. Så danser vi rundt om juletræet og synger. Ja. Så bare, så er det så muligt, vi skal nok danse rundt om juletræet. Mm. Nu ved jeg bare ikke mere, hvordan det er juletræet. Jeg kan ikke bare gå ud og lege lidt med, hvad jeg nu har. Nu træder jeg bare lige at snakke med sine venner her. Ja. Det var hyggeligt børn. Jeg har lidt forretten at snakke lidt om. Skal jeg også have hjælp til det hele, men nu leger det der rigtig fint derhen. Ja, det var vist fint, vi gav hende den der barnevogn der. Så kan vi lege med den også. Ja, nu går vi lige fra julen af med dejlige julegaver. Til børnene og mine gode venner. Til nytår. Vi holder hurtigt nytår. Så vi skifter lige med det samme for. Vi skifter bare lige med det samme. Jeg kan jo vælge, om jeg vil have. Ja, den kan vi, den klæder mig, den tager vi lige. Men jeg kan også vælge at sige, så er der bare lige at have det rigtig sjovt her til nytår. Yeah. Det er bare skide godt, når det er nytår. Yeah. Nej, det her den er heller ikke sjov, vel? Nej, det klæder mig godt nok heller ikke. Nej, den anden passer mig bedre. Sådan. Det er vist mere mig. Thank you.
Så skal vi se, om der er gang i pølserne. Ja. Så. Godt nytår. Lad os se, hvad der står her. Et lynkant når temperaturen som 5 gange varmere end temperaturen, der er som solen overflade. Ja, så glæder vi. Skål. Og glædelig jul. Nå, så vil jeg have nogle kartofler. Jamen, det er hotel, der har lavet de her fine danske kartofler, må jeg nok sige. Ja. Og lidt sovs kan vi også godt lige bruge det. Så. Ja, og lidt. Lækker. Skål. Og glædelig jul. Ah, hvem ringer nu midt i maden? Ja, det er mig her. Ja. Jamen du, ja. Ja, ja, jamen du ved jo godt, at jeg ikke arbejder mere for politi. Du ved godt. Ja, ja. Jamen jeg sidder lige nede i Østrig her på skiferie. Ja. Jamen jeg kan se, hvad... Hvad? Ja. Jeg spiser færdig, og så... Ja, jeg ser, om det går et fly, og så kommer jeg hjem så hurtigt som muligt for at pakke min kuffert. Ja. Ja, jeg kigger kun på det lige, om der er noget. Ja, det var nærmest ikke vigtigt. Jeg bare står lidt på ski og holder lidt ferie. Ja, men den må jeg så blive inddraget. Ja, det er bare super. Godt, hånd. Nå, men så må jeg jo hellere komme hjem. Ja, de har kaldt på mig, jeg skulle komme hjem og kigge på den her sag. Så nu har jeg fået pakket, og min ski er også klar. Så nu må jeg hellere se at komme hjem. Ja. Så må jeg tage flyveren hjem. Det er nok hurtigere, så jeg kan komme hurtigere hjem. Ja, så... Ja, nu har jeg kommet hjem. Så må jeg lige hente min ski her nu lidt. Men nu er jeg jo faktisk kommet til huset her, og det ser da fint. Jeg har lige læst rapporten, som jeg har fået her i hånden. En okay rapport. Og der står mange gode ting om, at familien var god, og de trives så godt, og de havde faktisk godt inden. De har så holdt noget af det her jul og nytår samme dag, og det er fordi, de skulle i landet nytårs aften, som det stod her. Som de altid skal have i landet. Så er det bedre at slå det hele sammen. Først julegave, så er der sådan en juletræ. Og så holde lidt nytår. Og herovre der sidder herovre der er så sønnen jo, han sidder herovre. Og herovre der sidder faren jo så, og der er søn. Og det ser fredeligt ud. Altså man skulle tro, at sønnen han skal ud og dræber faren herovre. Og dem der, men det tror jeg ikke rigtigt på. Det alt har virket meget. Altså politiet, de mener, at sønnen har dræbt dem eller omvendt, eller hvad der sker. Men det synes jeg bare ikke, det ligner rigtigt. Og for det andet, så er jeg jo også stoppet. Det har været hårdt at arbejde på den måde, som jeg arbejder på. Og så jeg stoppede. Så jeg blev ringet op midt i min ferie jo. Så jeg lovede at lige kigge på det. Det var, så jeg er hastet her hjem for at kigge på det. Men
Jeg går lige rundt og kigger, hvad der ellers er, om der er flere mistænkelige i det hus her. Jeg synes, at det her det virker meget. Det kan ikke helt hænge sammen, det som rapporten, som politiet har skrevet i deres rapport, vil jeg sådan sige. Ja, så det er sådan lidt, men jeg kigger lidt videre, fordi det er sgu lidt mistænkeligt, det vil jeg nok sige. Ja, og det er også på den måde, man kan se her, hvordan tøjet det bare er smidt der. Man er lige kommet hjem, eller man har været ude og lege, og så er man kommet ind og smidt tøjet, så det virker lidt. Det er sgu ikke rigtigt. Altså, politiet kunne ikke finde nogen spor af, at der skulle være noget ekstra i huset. Så det er lidt mærkeligt, men jeg prøver at kigge på det, så må jeg arbejde lidt på det, og se om jeg kan finde ud af en løsning, hvad sådan der foregår i det hus her. Det er altså lidt mærkeligt. Ja. Nå, jeg leder lidt videre. Det kunne jo være interessant at finde ud af, hvad fint det foregår. Ja. Men det må vi jo... Altså, jeg kan jo komme med min teori, og så kan politiet jo komme med deres teori. Så sådan det. Nå, jeg går lidt videre. Og det kan godt være, at jeg lige ringer til politiet lige... Nej, jeg tror, jeg kører op, og så snakker jeg med dem. Det er nok bedre. Ja, jeg kigger lidt videre. Ja. Barnevogn. Ja. Men drengen har leget, og der har været en pige også, som det har leget med. Og hun tog så hjem sammen med sine forældre lidt senere på, før på aftenen. Ja, de ville gerne lige hjem, men det ser ikke sådan mistænkeligt ud ved sådan en barnevogn. Ja. Men det ser fint nok, og det ser også meget fredeligt ud, kan man sige. Så det er da okay. Ja. Og her ligger sønnens tøj, jo, som han har taget af efter ham. Efter han har været ude at lege og skyde lidt nytår, så har han taget det. Men der er én ting, der undrer mig, som jeg har fået at vide, som ikke står i rapporten. Og det er faktisk, der mangler faktisk en kuffert. Og den her er faktisk klædt efter, og den er faktisk ikke, så den er faktisk væk. Så det kan vide, om tyven har taget den. Ja, det skulle være et eller andet meget værdifuldt i den kuffert. Det kan være det, at tyven er ude efter. Ja, men jeg tror, jeg vender tilbage. Nå, men nu er jeg på vej hen og se det sted, hvor drengen han har sovet i det der telt der. Det skulle ikke have hende et eller andet sted, men så det blev spændende at se, hvad det er for et telt. Ja, det var så her, hvor ham drengen han lå og sov her i teltet. Inden juleaften, ja, men det ser der ikke. Og så sov han der, og så gik han tilbage til huset, hvor han så var sammen med hende. Så det ser der ikke ud som om, at der er sket noget. Noget slemt her, noget virkelig. Nej. Det ser meget fredeligt ud. Ja. Så det er nok ikke her, der er sket et eller andet, men jeg må lede videre, fordi det kan være, det dukker op, det som jeg leder efter. Ja. Og jeg tror, jeg tager hjem på kontoret, og så må jeg jo kigge det hele efter, om der er noget, jeg har overset. Ja, det er nok noget af det, jeg skal have kigget efter, om det er noget, jeg har overset i det hele. Ja, i det hele taget, men ja. Men udenbart, så tager det i hvert fald ikke ud til, at der er sådan noget, der er væsentligt. Nej, det ser fredeligt ud. Nå, men jeg går tilbage her, så må jeg hjem på kontoret og se, om jeg kan finde noget. Det er sgu ikke andet for, altså. Der er i hvert fald ikke noget rigtigt at komme efter her, synes jeg. Det ser helt fredeligt ud. Så ja, jeg skulle bare lige ned og se, hvor der var, han har sovet henne. Så ja, så jeg vender bare.